Jeg hedder Jeppe Brugs. Jeg er uddannelsesordfører for Socialdemokraterne. Jeg er valgt til Folketinget i Københavns Omegn. Og jeg stiller op for at forbedre vilkårene for vores offentlige ansatte. Og så i løbet af valgkampen stødt på, at de borgerlige ønsker at sænke den kriminelle lavalder til 12 år. Og nu vil de da garantere, at de gennemfører det. Det er jeg meget imod. Det har jeg lavet en begivenhed om på Facebook og gjort til en sag her i valgkampen, fordi jeg mener, det er vigtigt, at vi ikke behandler børn som voksne, men at vi behandler børn som børn.